hvor han kørte rundt med en minilæsser. Der må have været noget ustabilt læs på den palle eller et eller andet. Så måtte den jo bare ned og ligge på siden, og der bankede jeg også ryggen op i styrtbøjlen. Han blev sendt hjem efter ulykken og regnede med at skulle møde dagen efter. Jeg lå på maven, så jeg lå helt fast. Jeg kunne slet ikke komme op overhovedet. Torsten Nielsen fik konstateret 2 diskusprolapser i nakken. Skaden blev dog aldrig meldt til Arbejdsskadestyrelsen, selvom det er virksomhedens ansvar. LO's næstformand Lisette Risgaard mener, at de mange ikke registrerede ulykker er et problem. Hvis en arbejdsulykke den ikke bliver anmeldt, så kan det jo være, at det er en arbejdsulykke, som gør, at du skal have en erstatning senere hen. Det kræver, at den her arbejdsulykke er anmeldt. Men ikke desto mindre, så er det jo også rigtig, rigtig vigtigt, at vi får dem anmeldt, sådan så vi kan arbejde forebyggende. Offentlige myndigheder får stadig flere muligheder for at snuse rundt på private ejendomme uden en retskendelse. Det viser en ny analyse fra den juridiske tænketank Justitia, skriver Information. I de seneste 6 år er der indført 73 nye såkaldte hjemler i lovgivningen, der giver myndighederne adgang til privat ejendom uden en retskendelse. For eksempel har Skat fået mulighed for at gå ind i private haver for at kontrollere firmaers byggeprojekter for sort arbejde. Det kan ske uden at en dommer vurderer, om det er nødvendigt. Dansk Folkepartis retsordfører Peter Skaarup kalder udviklingen en glidebane og siger, at han vil tage sagen op i Folketinget. Efterkommere af indvandrere fylder stadig mere i fængsler og arresthuse. Sidste år udgjorde efterkommerne 7% af de indsatte. For 10 år siden var det kun lidt over 3%, viser nye tal fra Kriminalforsorgen. Og tendensen kan mærkes, mener formanden for Fængselsforbundet, Kim Østerby. Det har givet os en del udfordringer i forhold til, at en stor del af de her kommer fra de udsatte boligområder. De har tilknytning til bandemiljøet, og de har den her med, jeg skal ikke finde mig i noget kultur, hvor de bruger vold som udtryksform. Andelen af udlændinge, der ikke har nogen tilknytning til Danmark, stiger også, viser de nye tal. Det sker på bekostning af personer med dansk oprindelse, som nu udgør under 3/4 af de indsatte. Det er tilsyneladende lykkedes for russiske hackere at skaffe sig adgang til dele af computersystemet i den amerikanske præsidentbolig, Det Hvide Hus i Washington. Det oplyser CNN, der citerer kilder tæt på efterforskningen af IT-indbruddet. En sikkerhedstalsmand for Det Hvide Hus siger, at de mest følsomme områder af computersystemet ikke er berørt. Alligevel er det lykkedes hackerne, som ifølge CNN er finansieret af den russiske stat, at få adgang til en række e-mail og præsidentens mødekalender. Kineserne har fået flere penge mellem hænderne, og det kan mærkes på kæledyrsindustrien. Kineserne køber nemlig kæledyr som aldrig før, særligt hunde. Mindst 33 millioner husstande i Kina har nu mindst et kæledyr. Det fortæller DR's Asien-korrespondent Hanna Leanderdal. I en af de mere fashionable dele af Beijing ligger den nyåbnede hundesalon New Pet. Det er en hundesalon i den lidt dyrere ende, der tilbyder vask, klipning og endog hundemassage. Det er som når du går til frisøren. Prisen afhænger af, hvad du vælger, siger Yang Shou, der arbejder i butikken. Salonen er den første af i alt 50 hundesalonger, som virksomheden planlægger at åbne i Beijing i år. Kina har officielt lige under 30 millioner hunde, men Li Yuan, der er indehaver af Kinas største onlinehandel af legetøjer med til kæledyr, mener, at tallet reelt er tættere på 100 millioner hunde. Og det fortalte Hanna Leanderdal fra den kinesiske hovedstad Beijing. Kinas kæledyrsindustri er verdens 3. største. De 2 største, det er USA og Brasilien. Og hvordan bliver vejret så her midt på ugen? Det er vejrets Jesper Teilgaard kommer med en udsigt her. Det er lidt forårsagtig onsdag, vi er gået i gang med. Der er godt nok en helt lille skyer her i formiddagstimerne, men det klarer op nordfra, og den friske vind, som nogen døjer lidt med, hvis man er på cykel her i morgentimerne, løjer noget af til i eftermiddag. Temperaturerne er jo egentlig ganske høje her på morgenkvisten. En 5-6-7 graders varme har vi langt de fleste steder. Men det stiger selvfølgelig, når solen rigtig kommer til at slå igennem over middag, til en 13, 14, måske endda 15 grader, hvor det bliver varmest. Og således en vejrudsigt, og det var Radioavisen. I studiet hørte du Kasper Henriques. Du lytter til nyhedskanalen på DAB. Her kan du døgnet rundt høre de seneste nyheder fra ind- og udland. På nyhedskanalen, det er nyheder på Digital Radio.
Håbet om endnu en sæson i Superligaen lever fortsat for FC Vestsjælland. Med en 2-1-sejr på udebane over OB er afstanden mellem de to hold på hver sin side af nedrykningsstregen reduceret til 7 point. Og med sejren tror FC Vestsjælland-målmand Thomas Mikkelsen på overlevelse. Det tænker jeg selvfølgelig lige, når vi har vundet her, men vi ved også godt, der er rigtig lang vej, og vi spiller allerede på lørdag igen, så kan vi få en sejr der, ja, så tror man det for alvor på det, men lad os nu tage en kamp ad gangen. OB kom ellers i front efter bare 4 minutter på en scoring af Thomas Dalgaard, men føringsmålet havde langt fra den ønskede effekt for træner Ove Pedersen. Jeg synes ikke, vi har mod i dag. Vi får giver os selv en ønskestart, så kommer foran 1-0, og så har man egentlig den fornemmelse, at vi er bange for at tabe, i stedet for at have mod til at vinde. Rasmus Vestersen og Apostolos Velios stod bag FC Vestsjællands 2 mål efter pausen, der sikrede holdet den første sejr siden oktober. Nogen, der også har tanket fornyet selvtillid, er ishockeyspillerne fra Esbjerg. Med et vildt comeback har de bragt spænding tilbage i finaleserien om Danmarksmesterskabet. Esbjerg var ellers bagud med 1-4 på udebane mod Sønderjyske, men i tredje periode fik vestjyderne vendt kampen til en sejr på 6-4. Holdets anfører Sune Hjulmand siger: Jeg synes, det er ved at være et kendetegn for den her serie, at vores tredje periode er rigtig god. Altså, jeg ved ikke, vi finder noget ekstra vildskab i tredje periode, og vi burde egentlig have det fra start, men det er jeg sikker på, det skal vi nok finde til på fredag. Med sejren har Esbjerg reduceret Sønderjyskes føring til 2-1 i kampe, der spilles bedst af 7. 7 minutter på banen blev det til for Niklas Bentner, da hans klub Wolfsburg sikrede sig en plads i semifinalen i den tyske pokalturnering. Bentner blev skiftet ind og var med til at forsvare den 1-0-føring, som Ricardo Rodriguez havde sikret. I hollandske fodbold var der comeback til Andreas Bjelland. Landsholdsforsvaren har været skadet i nogle uger, men trods hans tilbagekomst måtte Twente til sig slået ud af semifinalen i pokalturneringen af Zwolle. I Italien er Juventus til gengæld klar til pokalfinalen efter en 3-0-sejr over Fiorentina. Du lytter til nyhedskanalen på DAB. Her kan du døgnet rundt høre de seneste nyheder og sportsresultater